Det, at vi er så få, det gør bare, at vi får et helt specielt fællesskab. Dagligstuen, som der er, altså den ligger sådan meget, meget centralt, som gør, at alle de, jamen det er derhen, man søger hen. Der er stort set aldrig tomt i dagligstuen. Der er altid nogen, hvor man lige kan sidde og hygge lidt. Man kan altid finde nogen at lave noget sammen med. Vi har en hel masse ting, man i fritiden kan bruge, og hvor det er, at det er naturligt at samles omkring. Vi har en lækker hal, og den bliver også brugt rigtig, rigtig flittigt. Næsten hver aften. Det er bare en eller anden slags sport, så spiller vi. Og volley er en af de meget store ting her på skolen. Hvis der er nogen, der lige står for det, og så lige spørger rundt, så er der altid i hvert fald 20 stykker, som er med til et eller andet sport. Der er også nogle knaldfreaks over i knaldværkstedet og sådan noget. Der er lidt forskelligt. Der er noget til hver smag. Nyt studie, nogle rigtig, rigtig gode musiklokaler. Begynderband. Musik. Kreativ. Det er rigtig, rigtig godt.